Enderækkehuset på Julesmindevej 67 er som skræddersyet til den kvalitetsbevidste køber. Her venter 160 flotte kvadratmeter, og planløsningen er naturligvis familievenlig. Velkommen indenfor. Først og fremmest mødes I i boligens entré, som er rummelig og indbydende. Køkkenet er placeret ved siden af, og det giver selvfølgelig gode rammer om madlavningen. De lysegrå skabselementer har integreret hårde hvidevarer og har god skabs- og arbejdsplads. I åben forbindelse har I den kombinerede stue og spisestue, og den indbyder til familiehygge i allerbedste forstand. Rummet har gode indretningsmuligheder, og den store sydvendte vinduesvæg sikrer et sublimt lysindfald. På etagen har I selvfølgelig også et fint gæstetoilet, mens første salen byder på værelsesafdelingen. Her venter intet mindre end tre indretningsvenlige værelser, som kan anvendes præcis som I ønsker det. Og I snydes selvfølgelig heller ikke for et badeværelse. Det er opført i elegante materialer med glasafskærmet brusenisse og god opbevaringsplads til toiletartiklerne. Sidst, men ikke mindst, venter en god højloftet kælderetage. Her venter tre disponible rum, ideelle som teenageafdelinger, hjemmekontor eller støvlestue. Det er helt op til jer. Ejendommen byder selvfølgelig også på et dejligt udeareal. Læn dig tilbage i stolen og nyd billederne.